Og synge lidt imens, det er okay. Jeg skal sgu ikke synge. Det er jo lækker, mand. Det er det for mig. Jeg må bare ikke så er hun færdig. Hallo, helt seriøst, det tager kun alt det foran lige til at starte. Nej, hele den her har bare fået totalt højtænding. Har du med sådan her, eller? Ja. Det lyder ikke godt, det der. Nej, det gjorde det ikke. Ja, jeg kunne godt. Så kommer der. Nej, men det er pønter, hva'? Du ligner ham der, hvad er det for en, hvor der kommer en alien ud eller et eller andet? Det der, hvor han er sådan en op. Jeg tænker, at du ligner ham der, når du bare har briller, så ligner ham der kørestol. Jo. Så skal vi lige op og stå. Du skal lige have filmet. Jo. Vi er ikke færdige nu. Skal vi ikke tage hende med det samme? Det kan bare næsten ikke, mand. Nej, næsten ikke mere strøm til venlig, mand. Du er frisk med jer i hvert fald. Du har også næsten på det, men du vil have det, ikke? Jo, stort set. Mere eller mindre. Rolegrav. Fuldstændig lige at æg. Nej, den her får lov til at holde en lille hestale, det er okay. Jeg ved godt, det bare ryger af, når jeg kommer hjem, ikke? Nej, det gør jeg ikke. Ja, det gør jeg. Ja, det er så ved du godt, hvad der sker. Ja, det var dumt. Ja, det ved jeg godt. Nej, det er da. Jeg tænker da det. Er du tilfreds nu? Ja, nu skal tage et billede af ham, og så skal du sige, Hvis jeg får en lille hester i hjermen. Nej, jeg skal lige en munk. Op og nu. nej, Det er derfor. det er derfor. Det er derfor, det sker, at han ikke har fået det. Ja, jeg skulle tage det, hvis det var. Det var. Så får vi godt tage det. Ja, det er da bare lige meget. Han har sgu da Der er lige den der tot der var ikke gider ikke slet. Ja, der er Det er krask i nakken på dig, det her. Jo. Det er allerede begyndt. Skal lige have den der lille tot dernede i nakken? Nej, det er hestehalen. Den er vigtig. Er der nogen af jer, der har en? Er du done? Hvorfor den skal have en små? Nej, det er ikke, jeg tror, Kom med. Jeg skal lige have den der.